Hej. Jeg ved ikke rigtig, om det bliver sådan en serie, eller hvad, men jeg har i hvert fald lige sådan et citat, jeg gerne vil. Jeg skal simpelthen bare ud med det, fordi jeg hørte en sige det nu. Ikke på den der, nu laver jeg et kæmpe citat, der skal folk til skrive på Facebook og sådan noget måde, men bare sådan helt, det kom bare sådan lige fra hjertet, og tænkte jeg, det er bare det fedeste. Og så det på engelsk, jeg skal lige tænke, okay. Don't let perfection become your reason for procrastination. Because every great masterpiece out there, ever done, could have been better. Det synes jeg bare er lidt sjovt. Og sødt. Og så rigtigt, ikke? Det er nok også, fordi jeg selv er faldet i den der fælde. Gang på gang med, alting skal være så skide perfekt, og ja, så vil man gerne lige tage det om. Jeg kunne sikkert også tage den her video om 500 gange, hvis ikke, fordi jeg har besluttet mig for ligesom at efterleve det her med, at vi ikke skal, det skal bare ikke være nogen undskyldning for at udskyde tingene. Med at få lagt den her video op, altså, så kan jeg kan jo blive ved med at gøre det bedre og bedre, og tro, at jeg kan... Der er lige noget vejarbejde. Tro, at jeg kan... gøre det bedre og bedre, og det kan jeg da også. Man kan da gøre alting bedre hele tiden, men det tager bare så skide lang tid, og så bliver jeg aldrig færdig. Så... Jeps. Perfektion er også bare kedeligt. Det var et andet guldkorn, du kan tage med dig ud i din dag i dag. Ha' en god dag. Hej hej.